Og jorden er rystet af, så skal de jo ligge og tørre. Og det kan de i sådan et blæsevejr, som vi har i dag, så kan de jo gøre det på en 2-3 dage. Det drejer sig om, det er at få den overfladisk tør. Knolden skal ikke tørre ind, men selve jorden og det udenom, det skal tørre. De her, de er ikke vasket, de er bare simpelthen gravet op og rystet jorden af. Og så tørrer de, og så falder det sidste jord af. Når først man har tørret dem, så klipper man rødderne af, sådan så at de suger fugt ud af knolden. Fordi de kommer jo ikke til at, de visner bare ind i løbet af vinteren. På den måde, så er der ikke så meget, der kan afgive fugt fra knolden. Og så ydermere kan man gøre det, at man siger, sådan en som den her, den er ikke så stor, så den klipper man væk, og den her klipper man væk, og den der klipper du også væk, og den her klipper man også væk, fordi at det vi skal bruge, det er de store knolde, så alle de her små knolde, den kan man faktisk godt fjerne, sådan så at man kun har de store, veludviklede knolde. Sådan en lille en som den der, den kommer væk, og så samtidig med at man får dem væk, så kan man også få jorden væk. Det gamle her, det skal man også, det er jo knolden fra sidste år. Den kan man også med fordel, se her, den kan man med fordel få fjernet, sådan så man ikke har noget gammelt råd. Det klipper man ud også. Alt det der småt væk. Og det gamle, der sidder der, væk med det. Sådan så man kommer ind til frisk hvid, eller hvad det hedder. Sådan. Så har man en dejlig lille knold. Hvis det så er, at man er brutal, så stikker man lige en kniv ned her. Og så med lidt held, så kan man godt sige, der er jo 3 stilke her, ikke? Og der behøver faktisk kun at være én stilk. Og det vil sige, at så kan man dele den. Nu har jeg delt den her, så nu har jeg en fin knold her. Men jeg har også en fin knold her, fordi der har jeg spidskammer, og jeg har stilk, og jeg har øjnene rundt her. Så nu har jeg 2 knolde, og det er en fordel at have dem så små som muligt, fordi de 2 knolde her giver nøjagtigt det samme antal blomster. Der kommer lige så mange blomster på denne her, som der gør på denne her. Og det er der mange, der ikke tror. De tror, jo større knolden er, jo flere blomster kommer der. Men det passer jo ikke, fordi alle de her stilke, der har været, de kan jo ikke komme op, der er jo ikke plads. Så det er jo kun 2 af dem, der har kommet op og blomstret. Og det samme får du på sådan en lille en her, der får du også nogle skud op, og så får du blomster. Du får nøjagtigt lige så mange blomster på den her, som du gør på den her. Og en anden ting, grunden til, at du skal dele, det er jo, at den her knold, sådan en stor en her, den er nu større, så er den, der sidder inde i midten her, det er jo en gammel en, som er 2-3 år gammel, 4 år gammel, og den kan hverken få lys eller luft eller noget, så vil sige, at den rådner. Og når så den rådner, så ryger hele knolden. Det er derfor, man skal have dem skilt ad. Der må maks være 2 stilke på en knold, når man har delt dem. Og så på den måde får man luft til knolden, og så siger knolden, så skal jeg skyde nogle nye skud, friske skud, så jeg har noget til næste år. Og derfor skal man hele tiden fjerne det gamle. Det her, det er spiskammeret, og det her, det er jo den gamle stilk. Og her, hvor de 2 mødes, det kalder vi brystet, det er der, hvor skuddene kommer til næste år. Og det er dem, man skal bevare, de områder der. Fordi hvis du kun har sådan en knold, så bliver der ikke noget ud af det. Det er kun spiskammer. Og hvis du kun har stilken, bliver der heller ikke noget ud af det. Du skal have de 2 ting, der hænger sammen. Det er der, at øjnene de sidder og de kommer. Nogle deler om efteråret, og nogle deler om foråret. Og jeg kan ikke sige, hvad der er bedst. Hvis man har tid, så kan man godt dele om efteråret, men for det meste, så deler jeg nok om foråret, tror jeg. Fordi jeg har ikke tid her om efteråret. Men altså,
man kan simpelthen brække dem fra hinanden. Man behøver ikke engang have noget. Se, så har vi simpelthen 1, 2, 3, 4, 5. Der blev 5 knolde. Og nu kan den tørre helt ind, så ikke der er noget, der ligger og rådner i løbet af vinteren. Og det er jo, nu skal den så bare klippes, stusses, pusses ned til bogstaveligt talt, så skulle den her også kunne komme, kan man sige. Den er godt nok det, vi kalder en lille knold, men altså, der er masser af spidskammer, og der er øjnene her, hvor den kan skyde. Så hvis den vil blive opbevaret rigtigt i vinter, så vil den komme til næste år, uden tvivl. Den første betingelse, det er frostfrit. Og så kan man så diskutere fra 1 grad, eller fra 0 grader og op til 10-12 grader. Der kan man sige, der vil det kunne lade sig gøre. Men det bedste er omkring de der 3-7. Fordi hvis jo lavere du kommer ned, jo højere luftfugtighed får du i rummet. Og jo højere du kommer op, jo mere tørt får du i rummet. Og det er jo temperatur og luftfugtigheden i rummet. Det er ligesom de 2 ting, der spiller ind. Du skal indrette dig efter det, du har. Og finde ud af, få en fornemmelse af, hvad fungerer hos dig. Men hvis det er meget fugtigt, så kan man gøre det, at man kan bruge en lille smule spagnum til at tage noget af fugten. Jeg er ikke tilhænger af spagnum omkring georginer, fordi det suger fugten ud af georginerne. Men hvis du har et meget fugtigt rum, så kan man godt bruge en lille smule spagnum til at tage fugten. Har du et meget tørt rum, så tørrer det for meget, så kan man lægge en enkelt avisside hen over kassen, sådan så ikke at de afgiver for meget fugt. Det holder det lidt på fugten i georginen. Eller man kan komme dem ned i noget maskinhøvspotter, altså høvspotter fra maskinspotter, det man bruger til marsvin og lignende. Lægger du dem ned i det, så kommer de også til at ligge får de deres eget lille luftrum, som ikke tørrer ud, hvis det er for tørt. Så er det også en god idé at gøre det på den måde. Så er vi inde i vores rum, hvor vi opbevarer knoldene. Og der har vi så sådan et hyldesystem, hvor kasserne står på hylder med nogle få centimeters mellemrum, så der kan komme luft til. Kasserne må ikke stå oven på hinanden. Der skal være luft imellem. Og de kommer så til at stå her. 9 kasser i højden. Og så med et nummer på, så man kan se, hvad det er for en blomst, man har. Nummeret skal hele tiden følge blomsten eller navnet. Sådan så man ved, hvad det er for en. Og lige sådan herovre i den anden side, kan du se, der har vi sækkene på samme måde. Vi lægger sækkene på hylder. Og så et nummer på, et lille skilt på, og et nummer, så man kan se, hvad der er. Det er 216, og der er 20 knolde i sådan en sække. Her kan jeg holde en temperatur på fra 3 til 7 grader. Jeg har sådan en lille frostmaskine her, frostsikringsmaskine, som sådan en lille varmeblæser, som så bliver stillet, der er termostat på, og den kan jeg stille, og den står og kører imellem 3 og 7 grader hele vinteren. Plus jeg har ventilation, sådan så at luften bliver hele tiden skiftet herinde, kan man sige, fordi de afgiver jo fugt, og den fugt skal du ligesom have ud af rummet. Når du har så mange i så lille et rum, så skal du have fugten ud af rummet, og det gør du ved at simpelthen ventilere rummet. Det, Jørgen. Det var så lidt.